sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy. Yes, så det er en ny dag. I så mig lige putte stillet over på motoren. Og jeg har lige lavet lidt ting off-cam også. Mit powerfilter er i hvert fald gået i stykker. Jeg har prøvet lignende, men det er bare sådan fucking lortefilter det her, mand. Så det skal vi. Jeg kan ikke anbefale high-filter. Det er noget værd kinabras, det går bare i stykker. Men ja, jeg har klippet lidt benzinslange til. Tændspol sidder her nu. Jeg har også indstillet tænding og sådan noget. Jeg har indstillet tænding. Tak til NJS Tuning for lige at hjælpe med det. Det var fandme fint af ham. Lige gad at tage mig igennem, hvordan det var. For den er lidt anderledes end Ital-kit, den her. Ja, sammen med bagbrems og sådan lidt. Så er jeg klar til at få noget bagdæk på. Så har jeg sat flanchen på. Jeg har spændt det hele. Så mangler jeg. Så har jeg sat gaskabel på midlertidigt. De kører helvede til. Det er lige ved at knække og sådan lidt, men det er fordi jeg skal have en ny svanehals, så jeg skal have en, der bøjer 90 grader, så den ikke går sådan en kæmpe buk her, og så skal jeg klippe det til. Så mangler jeg lige at få sat noget bagbrems på og sådan noget, men jeg tror jeg køber en ny bagbremskabel, fordi det her det er virkelig helt vildt. Helt fuck det her bremsekabel her. Så jeg tror jeg køber et nyt, men ellers så kan det godt være at jeg bare bruger det her igen. Ja, hvad har jeg med at sætte på? Så mangler jeg jo selvfølgelig lige at spænde motoren der. Og spænde derop. Så skal jeg have noget udstødning på, og så skal jeg lave dødmanden. Og så prøver jeg faktisk at starte den. Men det bliver nok en gang efter, at jeg har været på arbejde. Fordi det skal jeg her lige om lidt. Så de næste clips bliver nok her i aften. Så ja, vi ses til når at den er lavet helt færdig. Så må vi bare prøve at se om den kan starte. Det håber vi den kan. Men ja. Så hun er græn, busse kvinder ud på gulvet, danser til vores fucking sang. Men jeg tænker altid klart, om det så er fucking langt. Jeg tænker altid klart, om det så er fucking langt. Jeg trækker stadig stregen, om det så er fucking langt. Og min sol stadig skarp, og vi kører fucking langt. Min fucking dreng smager som aceton. Vi skal snakke fucking langt. Sæt til byen, for fortune har jeg aldrig nogen. Yes, så er der update. Jeg har fået luftfilter hjem til den E13. Så fik jeg monteret sådan der. Så jeg har fået. Jeg sidder faktisk ovenpå det lige nu. Jeg har fået noget nyt bagbremsegrej her. Et kabel. Et nyt kabel. Og så har jeg fået 90 graders svanehals, så den ikke bukker sådan der. Så det ville jeg have smidt på, men jeg havde den lige hurtigt startet lige før. Og jeg synes, det var en underlig lyd inden for Kickstarter-skjoldet af. Sådan som om en af lejerne var kodet eller sådan noget i gearingen. Eller remmen den gik på et eller andet. Så jeg er lige i gang med at prøve at se, om jeg kan åbne op for det. Jeg synes ikke, det lød specielt godt. Det larmede ret meget. Og så skal jeg alligevel lige ind og sætte nogle 4,5 grams ruller i. Og en anden tryk og trim. Så ja, følg med. Ja. Det er egentlig meget fint ud. Der er ikke nogen tegn på, at der er utæt i gearing eller noget. Jeg synes, det lød meget mærkeligt.
tror lige, jeg prøver at tage det her af, fordi der er et eller andet galt. Yes, lille update. Jeg har fået det hele af nu. Og jeg skal til at sætte de her røde MHR-trumfjeder i. De før havde de der grønne ind. De grønne, der følger med til 3G-kobling. Som jeg også kørte med på mit DR Racing. Så det havde lidt sen tilkobling. Og så skal jeg skifte den her medium tryk her. Så den her Stage 6 Strong, jeg har købt. Så ja, jeg tænker, jeg bruger sådan en låseringstang, der har den her omvendt funktion, så man kan presse ud af. Fordi så kan man lige tage dem ned i fjederen, presse dem ud, og så sætte over i. Så det vil jeg lige få gjort, og så begynder jeg tilbage, når jeg har fået det her i. Okay, ja. Nu sidder vi så alle sammen i. Jeg har bare spændt dem alle sammen til 3. For lige at starte med det. Så jeg tænker bare lige, at jeg smider alt det her sammen med Stage 6 Hard og så videre. Fordi det er ikke særlig spændende at kigge på. Ja, det er lidt svært at filme og gøre imens. Så ja. Og yes, så startede joggen op igen. Jeg har samlet det hele inde i koblingssiden og variator-siden. Vi har fået smidt forfiler på. Så i 13 her. I bilen, men hun er her for min dag. Kan se, hun kender til stilen, så klart jeg med dig hendes mouse. Hun er så dirty, vil have mine børn og mit navn. Vi slog virkelig katten med tøn, for det blev fast alarm. 5 gram i min joint, mine øjne de popper ud af mit hoved. Pupiler, de ekstra passet, de blå.